dag er det onsdag, og det er den 8. april 2020, og velkommen til jer alle i forbindelse med pressemeddelelsen fra Naalakkersuisut. Og det kommer til at foregå sådan generelt. Og der hvor man så hører omkring, hvordan udviklingen omkring corona spredes, og hvor mange der er i dag. Og der er 52 nye meddelelser, og disse 52 nye, og vi har forstået, at de alle sammen var negative. Det vil sige, at der ikke er smittet. Og Henrik, værsgo. Prøver jeg nok. Ja, det er jo godt nyt, at vi ikke har tegn på yderligere smittespredning. Jeg kan også sige, at vi har 10 raskmeldte. Og den sidste er også på vej en af de nærmeste dage. Så der er ro på lige nu. Men vi kan langt fra være sikre på, at vi ikke har smittespredning her i landet. Der skal gå mindst 14 dage, fra man bliver smittet. Eller der kan gå op til 14 dage, fra man bliver smittet, til man får symptomer. Og da vi har forsinkelser på vores test, fordi de stadigvæk skal sendes helt til København, så er vi bagud. Så før de varslede lempelser de bliver sat i kraft, skal vi være sikre på, at der ikke sker noget nyt. Og vi vil gøre status mandag den 13. april. Og det er en forudsætning for lempelserne, at der ikke sker noget væsentligt nyt. Så vi følger situationen tæt herhen over påsken. Og prøver at få taget flest mulige test. På dem af jer derude, som måtte være syge. Og husk, sådan som det er nu, der kommer man ikke i 14 dages karantæne. Hvis man ikke har været udsat for en konkret smitterisiko fra allerede kendte smittede. Så derfor er det vigtigt, at alle, der er syge, de henvender sig til sundhedsvæsenet med henblik på, at de kan blive testet. Alle dem, som enten har feber, nyopstået hoste eller andre symptomer på covid-19-infektion. Når vi fortsat er så forsigtige og anbefaler Naalakkersuisut at være forsigtige, så er det fordi det stadigvæk brænder på ude omkring. Vi har i øjeblikket udfordringer med afbud fra vikarer fra Danmark i sundhedsvæsenet.
Og derfor er det fortsat helt afgørende, at vi vinder tid. Og derfor hele tiden afvejer, at det har meget store omkostninger, at alt er lukket ned. Men at vi på nuværende tidspunkt heller ikke ønsker at få et stort udbrud af covid-19 nogen steder her i landet. Det er langt og tungt, men vi har ikke andre alternativer lige nu. Tak. Henrik, tak. Vi kan nu forstå, at der ikke er flere smittede, og smitten den ikke eksisterer. Her med tanke på, at det har været 11, som er blevet smittet af coronavirus, og 10 af dem er jo allerede i raske og uden for Grønland. Så kan vi jo forstå, at der er store udfordringer ude i udlandet. Og selvfølgelig også for vores kontakter i Danmark. Så derfor så er der omkring trafikken indlands og trafikken til udlandet. Så forstod vi i går, at det kommer til at gælde frem til 30. april. Og der bliver det så nævnt, at der så i de gamle kommuners grænser, der kan man rejse ind imellem dem. Og med tanke på de gamle kommuner, så er det jo, hvis det er således, eksempelvis hvis det er sådan, at vi er i Nanortalik, og i Qaqortoq, og så for eksempel deres bygder, og omkring i Narsaq-bygderne, og på resten af kysten, så er det således, at man for at undgå smitte og spredning af smitte, så holder man igen med, og der skal være kontakt imellem de forskellige byer. Og derfor så er det jo taget en politisk beslutning der omkring disse ting. Og frem til den 30. april er det jo så, at vi har taget den grænse. Og vi følger jo naturligvis med fra dag til dag, hvorledes det kommer til at gå. Og det kan jo så være, at der er i det mørketal, at der muligvis kan være smitte. Altså, vi kan jo selvfølgelig glæde os over, at der er glæde og glædeligt. Men nu kan jo så de enkelte journalisterne spørge, og det er Jensine, og det er til overlægen. Altså de mennesker, som egentlig skulle få taget en prøve, og dem, som ikke har ønsket at få taget en prøve, har I forstået, hvem det er, og hvor mange er de? At der i forbindelse med, ifølge loven omkring smittefarlige sygdomme, er det fordi, at man ikke kan tvinge folk til at få foretaget prøver? Vi har selvfølgelig ikke nogen samlet oversigt over folk, som af den ene eller den anden grund ikke har ville ønske at lade sig teste. Vi er bare opmærksom på, at der har været en nedadgående tendens i antallet af tests. Og i en situation som denne her, der er det altafgørende, at vi står fælles omkring det her. Så vi vil slet ikke ud i at overveje at skulle tvinge nogen til noget, sådan som situationen er i øjeblikket. Vi har brug for, at alle samarbejder om det her, og det er helt afgørende, at det foregår på en god måde, og derfor er tvang slet ikke på min dagsorden.
Og det er jo Tina, der er næst. Altså dem, som er blevet smittet og muligvis har haft kontakt med de, som har været, er det således, at de har fået taget en prøve? Alle dem, som har været tæt på smittekæderne, de har fuldt ud samarbejdet omkring alt det her. Og det vil sige, hvis man var i den situation, at der var nogen, der var meget tæt på smittekæderne og ikke samarbejdede, ja, så ville det være en lidt anden situation. Men sådan er det slet ikke. Vi har oplevet et rigtig godt samarbejde med alle, vi har haft kontakt til, og stor forståelse for, hvad det er, vi har gang i, og at det er, vi prøver at undgå en altødelæggende epidemi i Grønland. Og den positive tilgang er enormt vigtig at fortsætte. Jeg skal lige komme med en afsluttende spørgsmål til landslægen. Altså de sidste, som kunne være kommet med frygt for, at de så måske kunne have været smittet og syge. Altså gælder det så for hele kysten omkring det der med, at man skal foretage en prøve? Ja, det gælder for hele Grønland. Og det er fordi, vi vil prøve at sikre os, at der ikke er noget, vi overser. Vi ved, at der er mange, der er hjemvendt, også til kysten. Også efter at flyvningerne, de faste flyvninger blev indstillet, er der ganske mange, der er kommet op. Også nogen, der har været ude i den store verden og studere. Så der er jo en risiko for, selvom vi tester dem før afgang, at de bringer smitte med herop. Så anbefalingen er også på kysten, at folk, der har symptomer på covid-19, skal henvende sig til sundhedsvæsenet med henblik på, at hvis det findes relevant i den konkrete sag, at de bliver undersøgt. Det er overvågning af sygdom. Jeg vil gerne spørge omkring gårsdagens ting i forbindelse med det. Der bliver ikke nævnt omkring det. Men senere så står der jo så en skriftlig pressemeddelelse lige omkring det med, at begrænsning til 10 personer, at det der med, at det skal gælde fra den 14. april. Og det er jo så det der med, at hvorfor skal det gælde fra den 14. april, at det ikke skal gælde fra i går af? Altså, det er jo således, at vi også kommer med vores indslag i Rennerok i KNR, at de, som er udenfor nu, ude på kysten, at de har haft den her mulighed for at kunne samles op til 100 mennesker. Og nu har man så taget det ned til 10 personer fra den 14. og så til den 14. april. Den kunne vi godt tænke også, at lige bliver udredet. Og Henrik, værsgo. Der har været nogle forskellige praktiske formål omkring datoer. Men grundlæggende kan jeg sige, i forhold til, hvad det er, vi vil opnå, nemlig at folk har mindst mulig kontakt. Vi har så gjort det, at foreslå det politiske system, foreslå Naalakkersuisut at åbne op for skolerne. Det giver en risiko for smittespredning. For at give modvægt til den, så har vi foreslået, at man kunne modvirke det ved at få lavet
nogle begrænsninger i antallet af, hvor mange der mødes. Og hvad der er mest effektivt, kan man ikke sige. Det vi ønsker på den ene side, det er at give naalakkersuisut mulighed for at prioritere, hvad er vigtigt. Ja, også fra et sundhedsmæssigt synspunkt er det enormt vigtigt at få gang i skolerne igen, så snart det er forsvarligt. Men så som modvægt, så har vi sagt, ja, den risiko, den kan vi i hvert fald til dels modvirke, hvis vi laver nogle begrænsninger på, hvor mange mennesker der samles. Fordi det er det, der betyder noget. Det er indrejse til landet, som for alvor betyder noget, og det næstvigtigste, det er, hvor mange samler man, fordi lynhurtigt spreder det sig. Med tanke på arbejdspladserne, altså de som er blevet lukket, og så den her midlertidige lukning, og det har jo fortsat været lukning. Hvornår tænker man på at så genåbne for eksempelvis i Nuuk og andre steder omkring åbning af arbejdspladser og lignende? Den vil blive behandlet i den nærmeste fremtid, og det vil jo så sige, at i den kommende fremtid, så vil det jo så komme fra Epidemikommissionen, komme med anbefalinger omkring disse. Og når de så er klar med deres anbefalinger fra Epidemikommissionen, jamen så kan vi eksempelvis have altså NC og så dem, som ikke har en særskilt indgang, så vil der komme nogle nye anbefalinger i forhold til dem, og det vil så blive meldt ud. Og her i forbindelse med den kommende fremtid kan vi så nævne det, altså lige inden påske, altså på lørdag, og så anden påskedag, så vil formanden for naalakkersuisut komme med sine pressemeddelelser. Og jeg håber, at så i den kommende fremtid, netop fordi, at vi er i gang med forskellige anbefalinger, og de er jo kommet følgende. Og alle disse her anbefalinger, det er jo noget, som bliver planlagt nøje, og det er jo så kan vi jo glæde os over, at deres anbefaling fra Epidemikommissionen, men selvfølgelig har det jo så også den udfordring, også fordi, at der kan ske nogle pludselige forandringer fra dag til dag. Altså vi kan tage eksempelvis, at vi lukkede for alkohol. Og det er jo nogle af disse ting, som vi så har taget med i vores overvejelser. Så derfor så med denne her udfordrende fremtid, så bliver vi nødt til at alle sammen i samarbejde, så bliver vi nødt til at også komme igennem det hele på den måde. Altså med tanke på det nuværende situation, fordi at der kommer jo nogen, som kommer hjem, når de så har nogle ting, som de skal. Og det kommer jo en del rejser med, når de så har ansøgt om rejse. Men der kommer jo stadigvæk, altså der er jo nogen, som har boet i udlandet, og som er kommet hjem. Og hvor de så eventuelt måske har været ude på en uddannelse eller på grund af arbejde. Altså, vi får så hørt og fra KNR's side fået det vide fra nogle af dem, at der er nogen, som har taget rette henvendelse, hvor de så ikke har fået fra myndighederne nogle svar, og hvor de så har fået afslag. Jamen altså i forbindelse med problemer omkring hjemvendelse eller i forbindelse med rejser i indlandet, altså de her kontakter, som de skal rette henvendelse til, kan I fortælle os, hvor de skal rette henvendelse til de forskellige? Altså det er jo fordi, at der er konstant mennesker, som retter henvendelse for, og kan I så lige udrede omkring, hvordan disse ting foregår?
Det er jo beklageligt, at der i forbindelse med, at der har været, hvis der har været problemer omkring kontakter. Kontakten er jo, og dem man skal rette henvendelse for at ansøge. Og det er jo så i socialistcivik.gl, og den kan man finde der. Og hvis ikke man kan finde den, så kan man rette henvendelse til de forskellige Naalakkersuisut igennem naalakkersuisut.gl og så igennem det. Og så kan man rette henvendelse til den Naalakkersuisut, som man gerne vil rette henvendelse til. Og når man trykker på de links, der er der, jamen så kan man se, hvorledes at man kan rette henvendelse til dem. Og der står der i hjemmesiden, altså hvis det har noget med rejser at gøre, og hvis det er sådan, at man ikke kan få fat i socialistcivik.gl, så kan man for eksempelvis altså boks 909 og snappen der kan man rette henvendelse til den adresse, som er blevet nævnt her. Og det er jo selvfølgelig beklageligt, at hvis der har været situationer, hvor man ikke har kunnet få fat i de rette myndigheder. Men jeg skal lige gentage mig og sige, altså de, som arbejder, eksempelvis Henrik, de arbejder dag og nat, og de har arbejdet igennem rigtig mange døgn, og dem skal vi altså rette tak til. Og selvfølgelig også fordi, at man ikke kan komme og i forbindelse med sin familie, fordi at der har været alvorlige situationer, og fordi man så ikke kan komme i kontakt med dem. Jamen altså, vi bliver berørt af det alle sammen. Vi bliver berørt, og vi følger dem jo, og føler med dem af vores hjerte, fordi de ikke kan komme til deres familier. Men desværre er den situation jo meget speciel omkring med covid-19, fordi at vi prøver på at så dæmme op så meget, så vidt muligt, sammen med de anbefalinger, som Epidemikommissionen giver. Og det er jo således, at vi kan på den måde at se, at man har opdæmmet for den smitte. Og det viser jo så bare, at man kun har fået 11, som er blevet smittet, og at dem så er 10, som er blevet raske. Men altså, jeg håber jo selvfølgelig netop omkring de, som er blevet ramt i forbindelse med deres forsøg på at rette henvendelse og deres problemer, at de så også vil få mulighed for igennem internettet og så kunne rette henvendelse. Og de arbejder jo så vidt muligt, og alle de, som arbejder med det, gør jo det bedste, de kan. Så vidt jeg kan læse pressemeddelelser til nye kundgørelser, så er den anbefaling om ikke at forsamles mere end 10 mennesker her i Nuuk blevet til et påbud, altså en lovgivning. Er det rigtigt forstået? På stående fod, de nærmere juridiske aspekter, det ligger ikke inden for det, som jeg vil uforberedt kunne redegøre for. Det kan være, at du kan svare på det. Altså hvis det er sådan, at det er sådan en situation, så skal du rette henvendelse til politiet, og politiet kan komme med det svar omkring det. Og politiet og så sundhedsvæsenet, og så også de, der arbejder i militæret, og så i politiet, og jamen altså, så kan man så ud over Epidemikommissionen, nogen som arbejder på, og med tanke på de enkelte personer, og så de arbejder, der er fra Naalakkersuisut, så kan vi ikke tage de enkelte sager op. Altså de omkring de konkrete sager, som bliver behandlet, så synes jeg, at de skal rette henvendelse til dem, som jeg lige har nævnt. Okay, spørgsmålet var omkring noget lovgivning. Det var ikke omkring konkrete sager, men jeg prøver at finde svaret et andet sted. I forhold til
den nye bekendtgørelse om oplysningspligt og personoplysninger. Der står blandt andet, at der vil være mulighed for at få oplysninger i forskellige instanser til dig, Henrik, og Epidemikommissionen. Kan du forklare lidt om, hvordan man kan bruge den konkret, hvad man kan bruge den til, og hvorfor den skal være der? Igen, det ligger uden for mit virksomhedsområde at kunne redegøre for nogle detaljerede juridiske forhold. Landslægeembedet er overordentligt meget optaget af at sikre, at vi ved, hvad der foregår ude i den store verden, at vi ved, hvad der foregår her af rent sundhedsfaglige forhold. Så derfor er jeg desværre ikke i stand til at svare på detaljer omkring jura. Jeg kan dog oplyse så meget, at det, der er sket, det er, at dele af epidemiloven er blevet flyttet over i Naalakkersuisut. Og jeg skal også blankt erkende, at også for mig er det nogle ganske komplekse forhold, men da det ligger uden for det rent sundhedsfaglige, er det ikke der, jeg har brugt mine ressourcer. Men måske du kan fortælle... Måske at du kan fortælle, hvad I kan bruge det til i forhold til, som du siger, I er interesseret i at vide, hvad der foregår i forhold til smittespredning, smittekæder osv. Når man laver en lovgivning, hvor at man kan påkræve eller pålægge virksomheder osv. og oplyse informationer om folks kreditkort, hvor de har været, hvad de har brugt af penge osv. Hvordan kan I bruge det i jeres arbejde med at finde ud af, hvem der er smittet og hvor mange der er smittet? De nye muligheder, der ligger i lovgivningen, er ikke nogen, som aktuelt overhovedet er på vores dagsorden at tages i anvendelse. Det er rigtigt, at man ved hjælp af nogle af de ting vil kunne følge, hvor folk bevæger sig hen. Men det er noget, der er lavet i en dansk sammenhæng, og i hvert fald på nuværende tidspunkt har vi ingen som helst problemer med at finde ud af, hvad vi skal bruge af viden omkring de smittekæder, vi har haft. Og på nuværende tidspunkt, da befolkningen slet ikke bevæger sig imellem distrikterne, så har vi også ganske godt styr på, hvad der er bevægelser, fordi der er kun de bevægelser, vi i forvejen kender til. Så alle disse nyeste tiltag er aktuelt ikke rigtigt på min dagsorden. Her i forbindelse med Carl Frederik Danielsen, så vil jeg gerne lige her i forbindelse med trafikken lige spørge dig. Altså, Kangerlussuaq er jo stadigvæk indgangspunktet, altså det er jo portalen, og hvor folk de kommer ind. Altså, de kommer jo forbi Kangerlussuaq, og når altså, det er jo den situation, som kommer til Kangerlussuaq. Det er jo noget, som befolkningen, de blander sig sammen med dem, som kommer. Altså omkring det der med sikkerheden i Kangerlussuaq. Hvordan gælder de her foranstaltninger omkring det der med den sammenblanding af dem, som kommer ud fra, og så de, der arbejder i Kangerlussuaq, og så dem, som med godkendelse er kommet igennem Kangerlussuaq. Altså, vi bruger ikke Kangerlussuaq som en indgang. Altså, der er også daglig kontakt til Island, og så fra Island og så til Danmark. Og det er jo selvfølgelig alle de prøver, de blev jo hentet den vej om. Det er jo der Sauda, som fortsat flyver hver eneste dag. Og så er det jo således, at de mange tons altså breve, som der så ikke kan tage, det er jo så Air Greenland, som beflyver hver mandag omkring disse ting. Og det sker jo så, at de har muligheder for dem, som medbringer, der skal arbejde i landet. Og de følger jo noget med de anbefalinger, som Henrik og Epidemikommissionen også anbefaler. Der har man så nogle meget klare retningslinjer omkring dem. Og jeg regner med, at de så også bliver fulgt. Og man kan jo så kun anbefale, at de så også vil blive fulgt.
Så derfor så er det jo det, at vi bliver nødt til også at anbefale, at disse bliver fulgt. Altså det, som vi kan forstå lige omkring at man venter på nogle ting, altså prøver, som kan bruges fra Færøerne omkring testudstyr, der skal køre. Således at man på den måde kan få direkte svar i stedet for at sende prøverne til Danmark. Således at man ikke kommer til at nødvendigvis at flyve til Island og så til København. Også vil blive, når det så ikke længere er nødvendigt med det. Således at de her prøver ikke længere nødvendigvis skal sendes til Danmark. Hvornår kan vi regne med, at disse ting kommer til at gælde, således at man kan arbejde med de her mål? Det er et spændende spørgsmål, og det er jo noget, Henrik kan svare. Og vi er meget spændt på, hvordan det kommer til at ske. Ja, lige på vej herover, der fik jeg besked om, at både det materiel og de personer, der skulle herop, at de skulle meget gerne komme op med flyet i morgen. Og det vil sige, at straks de ankommer, så går vi i gang. Så lige nu er planen, at vi her hen over i påskedagene får etableret det, men at vi også er opmærksom på, at det ikke er sådan helt simpelt lige at etablere et PCR-laboratorium i Nuuk. Så derfor kan vi ikke sige, hvornår vi er driftsklare. Det vil være for optimistisk. Men der bliver gjort alt, hvad vi kan for at sikre det her hen over påsken. Og ganske kort, hvor stor en forskel kommer det til at blive der i forbindelse med den her, fordi at I har jo så utrolig mange kontaktpunkter før, og så frem og tilbage med de forskellige prøver, og så den nye form for prøvetagning, for at vide, om der så er en smittespredning. Hvordan kommer det til at være? Vi får jo stadigvæk udfordringer med transporten fra kysten her til Nuuk. Men her i Nuuk, der drejer det sig om en formiddag at lave de her test her. Så når først testene er her, er det meget hurtigt. Og dem fra Nuuk vil vi jo altså kunne behandle meget hurtigt. Så det er det, vi håber på, at vi er i stand til at sige i løbet af meget kort tid, at nu kører det. Det er en god nyhed, også for dem, som er i Nuuk, således at man så hurtigt som muligt kan få svar, og det kan vi jo glæde os over. Og selvfølgelig er det jo lidt anderledes for resten af kysten, fordi at vi har en langstrakt kyst. Og det er jo så en af de her udfordringer, vi har. Også fordi, at vejret kan være en udfordring. Også fordi nogle gange, så kan vejret jo drille os. Nej, værsgo. Altså, vi følger jo med på omkring, at der så kommer frem, at der findes coronavirus. Og dem, som har coronavirus. Jeg er ikke helt klar over, altså kommer der til at ske en forskel på, at der ikke længere findes en smitte her i Grønland? Ja, i det øjeblik, vi mener, at der ikke længere er smitte, så er det jo så, at vi har anbefalet Naalakkersuisut at lave nogle lempelser. Og det er jo så det, der er lagt op til i den kommende uge, hvis der bliver ved med at være ro på. Du nævnte kort, at der er udfordringer med at få vikarer herop fra det danske sundhedsvæsen stadigvæk, og at det derfor er vigtigt at udskyde det tidspunkt, hvor der kommer mere smitte herop, og at man derfor bliver nødt til at blive ved med at være lukket.
Hvad med sådan noget som materiel til sundhedsvæsenet, for eksempel respiratorer osv.? Er det noget, I har bedt om at få op fra Danmark? Nej, det er det ikke på nuværende tidspunkt. Vi er dog lige ved at lave en samlet landsopgørelse over værnemidler. Men det har jo altid været sådan, så at vinteren er lang i Grønland, og derfor har man jo også altid været vant til at have store lagre. Og som jeg har nævnt tidligere, så er alt det materiel, vi bruger her, er også noget, man bruger i tuberkulosebekæmpelsen. Så derfor havde vi allerede meget mere af den slags ting, end man havde mange andre steder. Fordi vi er vant til at håndtere smitsomme sygdomme af den her karakter. Så materiel er slet ikke noget, der er af væsentlig karakter. Vi følger udviklingen tæt, hvor meget vi har. Det komplicerer sig også af, at sundhedsvæsenet er rigtig mange steder. Men der er godt overblik over det. Og vi har ikke nogen aktuelle bekymringer på det område. Vi skal komme med en ny pressesamling på lørdag, og der vil så formand og så vil formanden for Naalakkersuisut komme med sine nyheder. Og så længe der ikke sker noget, og hvis ikke der så pludselig ikke sker nogen ekstraordinære ting, jamen så vil vi jo så i den forbindelse komme med en invitation. Vi skal til at afslutte. Altså vi kan jo fra Naalakkersuisuts side forstå, at man savner sine venner og sine nærmeste i forbindelse også den situation med, at vi ikke kan være sammen på grund af netop situationen. Jamen altså, vi føler med dem, fordi vi også oplever det, fordi at de tider, hvor vi kan være sammen med vores venner og med familie, og fordi at vi er så langt væk fra dem, jamen, hvor er det godt, at vi også, at man ikke kan begrænse det der med at kunne forestille sig, hvordan man kan være. Man kan, altså med de tider, altså Henrik Lund har også nævnt, at i de tider, hvor man pludselig kommer langt væk fra, altså jeg skal lige tage et lille citat fra en sang, altså hvis det er sådan, at din rejse er lang, jamen se på landkortet, og for ikke at komme væk fra din situation, jamen så find den frem. Altså der, hvor solen kommer frem, og der bliver den fundet. Og vi ved jo så også, hvor solen forsvinder. Jamen altså, den lille tekst af Henrik Lunds, som skrev, den hjælper os til at forestille os, hvorledes at vi kan forestille os på, hvordan vi kan komme vores venner nær og vores familie. Det er som om, den vil fortælle os noget. Fordi det der med at kunne forestille sig, den begrænses ikke. Vores fantasi bliver ikke begrænset. Altså vores situation, som vi netop er i, og hvis det er sådan, at vi skal komme så snart som muligt til det normale, jamen så bliver vi nødt til at følge myndighedernes anbefalinger. Og når vi så følger dem, jamen så ved vi jo så, at de kendte hverdag, de kommer så hurtigt som muligt tilbage. Og den covid-19, den har jo ikke en personlighed, den har ingen farve, og enhver kan blive ramt af den. Og altså, vi bliver nødt til at tage hensyn til vores svagelige og vores ældre og familien. Og for at vi kan have levevilkår, som er normale, også dem, som arbejder i hverdagen, også I, som er fra nyhederne, og dem, som oversætter, og dem, som er i teknikken.
og dem, som arbejder i sundhedsvæsenet, og dem, som også arbejder med beredskab, og som også arbejder med dem, som vi har behov for i vores hverdag, og I, som arbejder konstant med disse ting, jamen, så er vi jer tak skyldige i forbindelse med det, som I arbejder med. I skal huske, at I også skal passe på jer selv, således også har mulighed for også har behov for hvile. Og det er vi klar over, så glem ikke den situation. Netop også fordi, at også i morgen eller om flere år, jamen, så er det jo sådan, at I fortsat stadigvæk skal arbejde med de ting, med kræfterne i behold. Så derfor så benyt jer af højtiden til at vælge ud, og ude i befolkningen vær utrættelige og følg de anbefalinger, som myndighederne giver jer. Og vi vil fra Naalakkersuisuts side, og vi er jer dybt taknemmelige for, at I følger jer. Påsken i år er jo så meget anderledes end fra før af, og vi kommer til at leve med det. Må I alle sammen have en rigtig god påske. Tak for i dag.